Nu er Helge på vej over til et af de store træer i Cochin. Bare for at få en fornemmelse af, hvor stort det er. Jeg har aldrig set nogle træer, der er så store som her i Cochin. Det er ret fascinerende. Prøver lige at zoome ind her. Så her står han oppe på roden. Achoo. Jeg kan ikke engang se ham nu. Han er blevet helt væk. Jeg prøver lige at zoome ind igen. Er det ikke stort? Jeg synes det.